Gode venner og kammerater. Det er en ære for mig som talsmand for oprør, men også som fagforeningsmand at få lov at sige et par ord til Anton. Vi står foran Horserød. Anton skal i fængsel, fordi han efter rettens opfattelse har overtrådt terrorloven. Anton skal afsone i Horserød. Horserød, hvor tyskerne internerede de danske frihedskæmpere. Anton skal afsone i det Horserød, hvor hans egen far for 70 år siden sad, fordi de mente, han var terrorist. Det er surrealistisk, men det er også meget symbolisk, at myndighederne har valgt at sende Anton herind. De første år af 2. verdenskrig blev de danske frihedskæmpere omtalt som terrorister af de danske magthavere. Nu skal Anton afzone en dom for terrorisme. Jeg synes, det er meget symbolisk. Horserød Studoforeningen med Anton i spidsen har givet 17.000 til humanitært arbejde i Gaza. Pengene blev givet til PFLP's humanitære arbejde, og derfor skal Anton i fængsel. PFLP er en frihedsbevægelse, som kæmper aktivt mod Israels besættelse, og de yder et stort socialt arbejde på Vestbredden og i Gaza. Men EU's terrorlister, USA's terrorlister, siger, at PFLP er terrorister, og derfor skal Anton i fængsel. Vi står foran håbets port. Vi skal i øvrigt gå hen og læse Hans Kirks ord på siden. De er lige så aktuelle nu, som de var dengang. Jeg vil ikke læse dem op, det skal I selv gå over, men det er meget symbolisk. Det er et symbol på, at der er håb om igen at komme ud i friheden. Anton kommer ud i friheden til os om 2 måneder, men Anton kommer også ud til de samme terrorlov, som sender ham bag tremmer. De andre skal benytte de 2 måneder, hvor Anton er bag tremmer, til at sætte fokus på de urimelige terrorlov. Vi skal sætte en dagsorden, så alle kan se, at terrorloven er forkert. I retssagen mod Anton erklærede dommerne, at anklageren ikke havde ført bevis for, at PFLP er en terrororganisation. Alligevel blev Anton dømt for 17 terrorbevægelser. Det bliver og er absurd. Dommeren sagde, at nogle gange er der forskel på ret og retfærdighed. Her i retten tager vi hensyn til loven. Hvis man ændrer på loven, er det på Christiansborg, man må henvende sig. Desværre skal vi nok ikke håbe på hjælp fra den nye regering. Morten Bødskov, den nye justitsminister, sagde så sent i august, det er en måned siden, han nød at stemme for nullernes terrorlov. Og det er direkte citeret, han nød at stemme for terrorloven. Det skræmmer ikke os, vi skal lave dem om. Vi har fået bøder, vi har fået store bøder, vi har betalt sagsomkostninger, store sagsomkostninger. Nu skal Anton i fængsel, men vi lader os ikke skræmme. Vi vil fastholde, at frihedskamp er ikke terrorisme. Vi skal også være kloge. Vi har udfordret terrorlovgivningen. Med bøder, sagsomkostninger og med fængsel har vi sat terrorlovgivningen på dagsordenen. Og med Anton i spidsen har vi bevist, at de er absurde, de her love. Med fængslingen af Anton, så skal vi finde nye veje. Store bøder, sagsomkostninger og fængsel er ikke noget mål i sig selv. Målet er at sætte fokus på terrorlovene. Målet er at få afskaffet terrorlovene. Det lover vi, Anton. Vi vil fortsætte kampen mod terrorloven. Vi vil bruge din fængselsdom til at sætte fokus på de udemokratiske love. Og vi vil finde nye veje og nye idéer. Og Anton, vi ved, du skal sidde 2 måneder i fængsel. Vi ved også, du har fået 4 måneders betinget dom. Så du kan nok ikke sige så meget i dag. Der er ingen grund til, at du skal have 4 måneder ekstra bag tremmer. Det er sådan, de gerne vil lukke munden på os. Vi ved, at din mund ikke er nem at lukke. Vores mund er ikke nem at lukke. Og vi har hørt din tale i retten. Den siger alt om den her lovgivning, og for dem af jer, der ikke har læst den, så find den her et sted, Kæsten med Antons tale. Den siger det hele. Vi står bare bag dig og dine holdninger. Vi glæder os til, at du om nogle måneder kan tage en frit. I mellemtiden vil vi kæmpe mod terrorloven. Vi vil føre ordet. Du fører den ultimative kamp bag tremmerne her i Horserød. Vores kammerater rundt i verden offer deres liv i kamp mod uretfærdighed. Når uret bliver ret, bliver modstanden pligt. Thank you.